Sådan. Så er der en runde til. Hvad, det skal du ikke have en med drinks? Hva? Jeg smutter. Du vil gerne drinks? Sådan der. Vi ses. Ja. Ses. Skål. Mm. Er du sindssyg? Den, jeg har seriøst aldrig smagt noget lignende. Det er sindssygt. Det er edder, rødme stærk. Ja, men den er også god. Nå. Er du sikker på det, Martin? Ja, ja. Ah! Hvad er det? Skål! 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 Det går heldigst til med at danse.